Robin Gulli, du kan godt kigge. Der er ikke nogen. Okay. Okay. Hvad leder vi efter? Altså, vi leder efter mor Trælses opskrift til julegrød. Ja, hvis den er så god, som Dr. Trælsen siger, så er det altså den, vi skal servere for Dino. Men Dr. Træls sagde jo, at mor Træls aldrig har skrevet opskriften ned. Nej, nej, men Delica har sagt, at alle kokke skriver deres opskrifter ned. Hvis den er mere end bare god, så gemmer man den et hemmeligt sted. Et hemmeligt sted? Ja. Okay, lad os komme i gang med at lede. Nå, ja, ja, okay. Okay. Rødspætte, du leder her ved skrivebordet, og så tjekker jeg over ved pengeskabet. Ja, vel? Ja. Okay. Jeg var en opskrift. Uh, han er galt den bagved. Rom Gulli, se, der er hun. Dr. Trælses mor. Nå ja. Gud, var det egentlig utroligt så meget, han ligner sin mor. Ja. Nå, vi skal videre. Hvad er det? Hej, niks pælerødspætte. Dr. Træls har været i gang med at lave en model af sit nye trælstårn, så hvis du vælger det, så bliver han stegtosset. Okay. Romkugle! Hvad? Jeg kan altså ikke finde nogen opskrift. Nej, det kan jeg heller ikke. Men jeg har så på fornemmelsen, at den er herinde på Dr. Trælses kontor et eller andet sted. Jamen, hvor? Det ved jeg ikke. Men hvad var det, Dr. Trælsen sagde? Mor Træls gemte sin opskrift. I baghovedet! Nå ja. Hop, så er der der. Hey, der er vandrødspætte! Yes! Nå, lad os se, hvad der står. Ja. Ris. Ja. Og der står mælk. Mhm. Og... Ej, rødspætte. Det tror jeg altså, Delica bliver glad for det her. Hvad står der? Kom. Hej derude, og glædelig jul. Lige nu er vi i fuld gang med at forberede det nye piratshow. Det bliver med sværdkamp, dans og sang som aldrig før. Og jeg er ret sikker på, at det bliver det bedste show over nogensinde i Jesperhus. Som noget helt nyt, så får vi premiere på piratshowet allerede i vinterferien. Hvor de første gæster kan få lov til at bøvse, prutte og smaske sammen med rødspætte, romkugle og fjæsing. Om det bliver rødspætte eller romkugle, der løber med sejren. Og om fjæsing får hugget hovedet af den gule djævel, ja, det får vi se. Husk at abonnere på vores YouTube-kanal, så vi kan få smidt Delikaj i vandet. Og vi ses i Jesperhus.